Jeg tror grundlæggende set, det kommer til at kunne det samme som det, vi har i dag. Nemlig være et rum og et hus, hvor man går ind og får læring og viden, og hvor man møder andre mennesker, hvor man kan opleve spændende kulturtilbud. Så er det bare et rum, der er tilpasset en ny tid. Dog således, at man stadigvæk vil kunne finde de klassiske biblioteksydelser, altså låne en god bog, sætte sig i en stille krog og forske lidt, men også opleve nogle spændende kulturtilbud. Og det er, som jeg også sagde i min indledende tale, det er at gentænke bibliotekets grundkerne og grundforståelse om dannelse og viden ind i ny tidsalder.